Hej, jeg vil gerne fortælle om matematik i min hverdag, så her i det følgende vil jeg gerne komme med eksempler, hvor man anvender matematikken. I det første eksempel vil jeg gerne tage udgangspunkt i noget procentregning, så lad os bare komme i gang. Eksemplet lyder så sådan her. Pernille tager ud på en shoppingtur i H&M, hvor hun får øje på en blå skjorte, der koster 210 kroner. Den er så sat ned til 30%, og Pernille vil gerne vide, hvad den kostede før det tilbud, så det hun nu skal gøre, er at notere den nuværende pris ned. Som vi også får at vide, at det er 210 kroner. Og nu skal vi bare finde ud af, hvad den gamle pris er. Jo, den gamle pris er så helheden, altså de 100% trukket fra de 30%, som tilbuddet er på. Og så får vi så de resterende 70%. Og nu skal vi så finde ud af, hvad 1% egentlig er. De 1%, det er jo selvfølgelig de her 210 kroner divideret med de 70%. Det vil så give 3 kroner. Og vi er enige om den gamle pris. Det er 100%, altså en helhed. Så tager vi så de 100% og 3 kroner og bare ganger den med hinanden. Det giver så den gamle pris, som er på 300 kroner. Hej, vi er så kommet videre med eksempel 2, og nu skal det så handle om kombinatorik. Så lad os bare komme i gang. I eksemplet står der her: Nikolaj og Line står foran en pølsevogn. De skal nu til at købe pølser. De får 3 valgmuligheder at vælge imellem. Som det første mulighed får de at vælge imellem en tynd eller tyk pølse, og det andet kogt eller grillet pølse, og det tredje ristet eller almindelig brød. Vi vil så gerne finde ud af, hvor mange muligheder de har i alt at vælge imellem. Så ja, lad os bare komme i gang. I det første så har vi så en tynd eller tyk pølse, det vil så give 2 muligheder. Det andet, så er der så kogt eller grillet, og det giver os stadig 2 muligheder. Til sidst, men ikke mindst, så var der ristet eller almindelig brød, og det var som også sagt 2 muligheder. Og så ganger vi bare de her med hinanden, altså 2 gange 2 gange 2. Det giver så sørme 8 muligheder i alt. Ja. Hej, nu er vi så kommet videre med det tredje og sidste eksempel, og derfor gør vi det en smule anderledes. Nu skal det så handle om algebra. Så lad os bare komme i gang. Josefine får julegaver af sin mor, far, moster og onkel. Af sin mor får hun 4 par løbesko, af sin far får hun 2 billetter til en wrestlingkamp, og af sin moster får hun 7 par hverdagssko, altså sneakers, og til sidst men ikke mindst 3 billetter til en basketballkamp af sin onkel. Så nu betegner vi lige løbeskoene som S, wrestlingkampen som K, og de her hverdags sneakers også som S, basketballkampen også som K.
Nu mangler vi bare at skrive den ind med deres nye fornavne. 4S 2K plus 2K plus 7S og 3K. Nu skal vi lige bare flytte den rundt, så vi kan plus det samme på hver side. Så 4S, så finder vi en anden en, der hedder S, og det gør jeg der så med der, hvor der står 7S. Og 2K plus 3K. Det vil så give 12S plus 5K. Det var det.